Det er helt rigtigt. YouTube-kategorier og trends kan variere betydeligt fra kontinent til kontinent. Bare fordi en strategi eller et indhold fungerer godt i USA, betyder det ikke nødvendigvis, at det vil have samme succes i Europa eller Skandinavien. Her er nogle grunde til, at forskellene opstår. Høsten. Kulturelle forskelle. Hver region har sine egne unikke kulturelle normer og præferencer, som påvirker, hvad folk finder underholdende eller interessant. Det, der går viralt i en kultur, kan være mindre relevant i en anden. Sprog og dialekter. Sprogbarrierer og lokale dialekter kan også spille en stor rolle. Indhold, der er skabt til et amerikansk publikum, skal måske tilpasses eller oversættes, så det giver mening for europæiske eller skandinaviske seere. Trends og livsstil. Hvad der er trendy i USA, kan være helt anderledes i Europa eller Skandinavien. Livsstil, mode, mad og underholdning varierer, og det er vigtigt at forstå disse forskelle for at skabe relevant indhold. 4. Algoritmiske forskelle. YouTubes algoritme kan prioritere forskellige typer indhold, baseret på seernes engagement i specifikke regioner. Det betyder, at det, der fungerer godt i en del af verden, ikke nødvendigvis vil få samme opmærksomhed i en anden. 5. Målgruppe. At kende sin målgruppe er afgørende. Hvad appellerer til den amerikanske målgruppe, kan kræve en helt anden tilgang for skandinaviske seere. Det er vigtigt at lave research og tilpasse indholdet til den specifikke demografi. Konklusion. Når du udvikler indhold til YouTube, er det vigtigt at tage højde for disse forskelle og tilpasse din strategi, så den passer til det specifikke publikum, du ønsker at nå. Det kan gøre en stor forskel for din succes på platformen. Hvis du har spørgsmål eller ønsker at dykke dybere ned i specifikke strategier til din målgruppe, er jeg her for at hjælpe.